Jeg skal lave beviset for vinklen mellem to vektorer. Derfor vil vi tegne to vektorer. Vi har en, der går her, og en, der går her. Den her vektor kalder vi vektor A, den her kalder vi vektor B, og vinklen mellem kalder vi vinkel C. Hvis det her det var en normal trekant, og vi skal også det her stykke her, den kalder vi vektor A minus B. Så det her er en normal trekant, har vi brugt en cosinusrelation, der lyder på cosinus til C er lige med AN plus BN minus CN divideret med 2AC AB. Sorry. Men det vil vi bruge til de her vektorer. Så derfor så omskriver vi den her til vektor, det vil sige, det her det er længden af siden, A-siden på en trekant. Så derfor siger vi længde kan være A-vektoren plus længden af B-vektoren. I anden selvfølgelig. Minus længden af A minus B-vektoren i anden divideret med 2AB. Så gælder det jo for de her vektorer, at vi kan tage vektor A som eksempel. Det vil sige, at A er lige med A1 over A2. Derfor er A i anden lige med A gange A lige med vektor A, altså A1 over A2 gange A1 over A2. Det kan vi sætte ind her, så det vi får, det er, at cosinus til C, den er simpelthen lige med, vi har 2 gange A i anden, eller A1, så det bliver A1 i anden, plus A2 i anden, plus B1 i anden, plus B2 i anden, minus, så har vi A minus B, så det vil sige, at vi får parentes A1 minus B1 i parentes anden, plus A2 minus B2 i parentes anden. Altså vi dermed 2AB. Nu er det sådan, at når vi har de her parenteser opløst til anden, så kan vi bruge vores kvadratsætning. Det lyder på den ene i anden, plus den ene minus det dobbelt produkt. Så det vil sige, at vi stadigvæk har cosinus til C. Det er stadigvæk lige med. Altså A i anden, A2 i anden, plus B1 i anden, plus B2 i anden. Og så skal vi trække det dobbelte. Den ene i anden, det vil så være A1 i anden. Det vil så være A1 i anden. Plus den anden i anden. Minus det dobbelte produkt, det må være 2A1 B1. Plus A2 i anden. Plus A. Nu slår jeg B. Okay. Sådan der B. 2 i anden. Og igen minus det dobbelte produkt. Alt sammen lige med. Vi skal også lige. Det her det er ikke 2AB, det er længdevektoren. Det skal først lige have skrevet herop. Whoopsie daisy. Yep. Gange 2A. B-vektor. Ja. Nu har vi jo her en minus parentes. Så det vil gøre det, at vi kan bare gange ind i parentesen, det vil sige alt inden for den andre fortegn. Cosinus til C. Det vil sige, så får vi under det fortegn, så det vil sige, at vi får A2 minus A1 i anden minus B i anden plus 2 A1 B1 minus A2 i anden minus B2 i anden plus 2 A2 B2 divideret det med 2 gange A gange B-vektor. Her har vi en hel masse ting, der går ud med her. Vi har A i anden går ud med minus A i anden, 2 A i anden, ja, og så videre.
Så vi har tilbage nu, det er, at vi kan forkorte med 2. Vi både tæller og nævner. Så vi er tilbage med nu. Det er cosinus til C. Der er lige med A B1 plus A2 B2 divideret med længde af A gange B. Det her bliver lige med vores skalarprodukt, så vi kan sige cosinus til C er lige med A